Det var bare fordi, jeg nævnte det med bakken for. Ja. Altså, det står det, som jeg mener, det er, Erle Sebastian Lander, der har været udbrudt lige på årsgrunden, og det er en fattig dejlig masse, og han siger, at de to kampe, de er ikke enige ud af det længe. De er ikke enige ud af det længe. Og der er kun 100 meter. De to udgørende over 75,8 har stadig 150 meter op. Hvis jeg udgår, at vi kan lukke det her rundkørsel, hvor der mangler 1,5 kilometer, de har ikke en tilfælde nu, og 100 meter ned, hvis vi skal lande på firmaindstående. Og så er der mere end dag, helt i front. Ja, det var ordene fra Jesper Moore, og vi er altså ikke kun de små opgange, så det går altså stærkt. Kommer ned i små 8 eller 10-12 minutter i den opgang. Og gang imellem til at publikum, så skal vi undskylde, hvis det er